Hej. Måske sidder du og er midt i en krise i dit parforhold. Måske har du den erfaring, at parterapi ofte hjælper allerbedst, når det er, at man ikke helt er gået skæv af hinanden endnu. Men sådan i begyndelsen, specielt når man har fået børn, eller man har rigtig meget arbejde, eller den ene af jer har fået stress eller depression, eller bare har haft, måske har der været utroskab, eller bare har haft det lidt svært sammen. Parterapi her hos mig er meget redskaber i form af, hvad kan I gøre for at finde hinanden igen? For at finde måske det, som I havde tabt. Hvad er det, der er galt lige nu? Og sammen, og uden at jeg overhovedet på nogen måde tager parti i nogen af jer, vil vi finde frem til den der gnist, der har været, eller er der, men skal have lidt mere hjælp. Og I vil få opgaver, I vil få oplevelser, I vil få redskaber til at finde hinanden. Og den kærlighed, som I har, vil også være der. Hvis det er sådan, at I er trætte, så er det også meget sandsynligt, at vi vil starte med noget healing, og vi vil bruge noget tid på at give jer den overskud og hjælpe hinanden med at komme videre. Hvordan snakker man sammen, og hvad er det, der er gået galt, og hvorfor har man haft det svært, og er der sket noget, som man skal lige have tykket igennem? Så vil jeg hjælpe jer med at forstå hinanden. Jeg vil hjælpe jer med at snakke det samme sprog. Alt i parterapi er selvfølgelig jeres vilje, og at I begge to ønsker det. Jeg ved, at der er par, der er gået helt skrå af hinanden, fordi den ene og den anden har hver sin holdning. Det, jeg oplever allermest i parterapien her i klinikken, er, at man elsker hinanden så vanvittigt højt, at man har vanvittigt travlt med at prøve at bevise, at man er det værd. Så man snakker tit forbi hinanden, mest af alt, fordi man kæmper for at sige, se her, jeg er værd at elske. Man kan også have lavet nogle handlinger, der ikke er særlig hensigtsmæssige, og så derved have brug for at snakke. Jeg tror, at hvis I kommer, så er det ofte, fordi I måske egentlig gerne vil. Men tag først snakken sammen, om I begge to vil, eller om den ene kommer på grund af den anden. Og spørg lidt dig selv, inden du kommer. Hvorfor vil jeg det her? Det vil være meget vigtigt, at du finder svaret. For der kan du finde ud af, om du skal komme eller ej. Vi ses, og jeg håber, at jeg får lov at hjælpe jer med at finde det lykkelige igen, så I ikke render rundt og har det lidt trist, eller er svære ved at snakke med hinanden. Vi ses. Hej.